Vi er på besøg på 4. maj kollegium på Frederiksberg. Dagen er 4. maj, og foreningen 4. maj kollegiets venner holder sit årlige symposium om besættelsestiden og frihedskampen. Emnet er i år de danske jøder under den tyske besættelse. Foreningen 4. maj kollegiets venner har fået to fremtrædende personligheder, nemlig Bent Melchior og Sally Fischermann, til at berette om at være dansk jøde under den tyske besættelse. Efter krigen blev der samlet penge ind til bygninger i alt 9 4. maj kollegier, spredt ud over hele landet. Frihedskæmpere, deres børn og børnebørn blev fortrinsberettiget til at bo på kollegierne med henblik på en uddannelse. Kollegierne er således levende mindesmærker for de frihedskæmpere, der ofrede liv og førlighed, så Danmark kunne komme af med den tyske besættelse. 4. maj kollegiet udtrykker på den måde de holdninger og værdier, som modstandskampen byggede på, herunder frihed og tolerancer. Og det er samfundsværdier, som også i dag har stor aktualitet. Vi taler jo meget om demokrati, frihed, ytringsfrihed, religionsfrihed og så videre. Men sandheden er jo, at vores børn og børnebørn, og nu taler jeg bare for mig selv, alle børn, de har ikke den samme personlige erfaring. Og jeg har lyst til at indlede dette her med noget, som slet ikke ligger måske i det tema, jeg skal behandle. Men i den jødiske tradition har vi en fest om foråret. Det er faktisk den fest, som har givet anledning til, at den kristne verden fejrer noget, der hedder påske. Det er en fest, der på hebraisk hedder Pesach. Ikke Pesach, det er noget andet. Men Pesach. Og Pesach, det er altså P-S-K, og det er det, der danner konsonanterne til påske. Og den fest fejres til minde om udgangen af Egypten. Og hvad har det med sagen at gøre? Jo, vi får at vide, at vi skal hvert år mindes dette mirakuløse, der skete for israelitterne for sådan en godt 3.000 år siden. Nu er der imidlertid nogle historikere, der har gravet lidt i tingene, og nogle af dem, der er ikke enighed, men nogle af dem er kommet til den konklusion, at israelitterne har aldrig været i Egypten. Og hvis de aldrig har været i Egypten, så, det lyder logisk, er de heller ikke gået ud derfra. Og dermed bortfalder hele den anden Mosebog, som jo på latin har navnet Exodus, der betyder udgang. Jeg har fået stillet det spørgsmål, hvad hvis det nu kan bevises, at disse historikere har ret? Hvad vil du så gøre med din fest? Og det er ikke bare sådan en fest, sådan aller store bededag eller Kristi Himmelfartsdag, om det er jo en dejlig lang weekend og sådan noget lignende. Men det er en fest, der virkelig, fordi jøder, der praktiserer jødedom, er en fest, der kaster skygge 2 måneder forud, hvor man skal til at gå i gang med en forårsrengøring, der siger sparto til det meste af det, I ellers har oplevet af den art. Så hvad vil du gøre med den fest? Og til den overraskelse, der engang imellem hører til spørgsmål og svar, så har jeg sagt, at jeg vil da holde Pesach hvert år på samme måde, som jeg har holdt i alle de foregående år. For det er jo ikke et spørgsmål for os om rent geografisk at være gået over en eller anden rød streg på landkortet. Det er ikke det, at jeg har noget imod Egypten. Det er et spørgsmål om at komme fra slaveri til frihed. Det er en frihedsfest. Og ved år efter år at betone betydningen af frihed, så meget, at en af teksterne, vi benytter ved den lejlighed, er, at enhver skal opleve det, som om han eller hun selv er gået ud af Egypten, uanset at jeg aldrig har været der.
så er det oplevelsen fra slaveri til frihed. Og jeg mener, at der skal gøres en indsats for, at vi skal få nye generationer til at markere 4. og 5. maj. Med dette, at de skal gøre det, som om det er dem selv, der er blevet befriet, for var de ikke blevet befriet, var vi ikke blevet befriet, så ville de heller ikke have været frie mennesker. Som det ligger for øjeblikket, så ender 4. og 5. maj jo sådan, som Valdemarsdagen eller sådan noget, der står i kalenderen, og hvad er egentlig Valdemarsdag for noget? Og, nå, det var noget med flaget, jamen, hvad var så det for noget? Og, altså, så bliver det til ingenting. Og derfor bør det på en eller anden måde manifesteres, og af landets myndighed, altså af Folketinget, fastslås, at der skal være en eller anden optakt til 4. og 5. maj i vores skoler og vores læreanstalter, hvor man forklarer hele baggrunden for, at 4. og 5. maj markerer, at vi bor i et land, hvor der skal være frihed. Så dette som indledning, så var der jo 5 forbandede år, der gik forud for, at vi kom frem til den 4. maj. Og som jøde var man jo i farezonen fra første dag. Vi vidste jo noget om, hvad der var foregået allerede dengang i Tyskland selv, og i Østrig, og i Tjekkoslovakiet, og i Polen. Min familie havde faktisk boet nogle år i Tyskland. Jeg er selv født i Tyskland, fordi min far havde ikke kunnet få noget embede her i Danmark. Der er ikke så mange rabbinerembeder at gøre godt med. Og når de nu var besat, da han havde taget sin eksamen, så var det ikke så let at få et embede. Og han prøvede så at blive skolebestyrer, det vil sige, at han var faktisk skolebestyrer, men det var ikke min fars område. Han var den fødte rabbiner. Og da han havde studeret i Tyskland, så havde han tysk som andet sprog, og tog derfor et embede i Tyskland. Så han havde set nazismen vokse op, vokse sig stærk. Vi kom tilbage til Danmark straks i 1933, da Hitler kom til magten. Men min far vidste, hvad han talte om, når han talte om nazismen. Det var ikke populært. Ja, selvfølgelig ikke i Tyskland, men det var heller ikke populært i Danmark. Vi var endnu under stærk indtryk af 1864. Vi skulle ikke tire den slumrende bjørn der syd for grænsen. Så jo, man var nok klar over, at det var ikke alt for godt, alt det tyskerne lavede. Skønt, man var lidt imponeret. De jo lavede autobahn og sådan nogle ting, og olympiade og hvad ved jeg. Men min far var altså ret stærk i sine taler omkring nazismen, som gerne blev holdt på danske højskoler. Og derfor var det måske lidt stærkere angst, vi oplevede, da far kom hjem tidligt om morgenen den 9. april, havde været på vej til gudstjeneste faktisk, og havde samlet nogle af disse her oprop op på gaden. Og vi vidste ikke, hvad dagen ville bringe, end sige, hvad morgendagen ville bringe. Men som vi jo alle sammen ved, det behøver jeg ikke sige til denne kreds, så indledte man altså noget, som går under navnet samarbejdspolitik. Og vi må erkende, at med alle de mangler, som samarbejdspolitikken indeholder, så var det for den jødiske del af befolkningen en beskyttelse. Det var en del af aftalen, at tyskerne ikke ville røre ved det jødiske spørgsmål. Der var ikke noget jødeproblem i Danmark. Vi var del af landet. Vi var en del af det, der var dansk kultur. Jøder havde i stor udstrækning allerede dengang, og gudskelov, at de også fortsat med det bagefter, været med til at skabe dansk kultur.
Men det er så en helt anden fremstilling, som jeg skal skåne jer for nu. Jeg husker, at jeg blandt andet, naturlig nok som 10-årig knægt, var nede på gaden og lege. Dengang kunne man jo nu lege på gaderne, fordi der var ikke så mange biler, og de biler, der var, havde ikke noget at køre med. Så det var begrænset, hvad der var af trafik på en sidevej på Frederiksberg. Vi legede, og der var en dreng fra naboejendommen, der en dag kommer hen til mig og siger, min far siger, at din far er jyde. Og jeg kiggede først lidt overrasket på ham, og så sagde jeg, at det er for så vidt rigtigt, som min far var født i Fredericia. Og det var først, da jeg gik op til min far og sagde, at det ikke er underligt, at herr Jensen ved, at du er født i Fredericia. At min far slog en latter op og sagde, at mon faren har sagt jyde. Men jyde eller jøde spillede ikke nogen rolle. Vi var bare legekammerater, og så kunne vi være fra det ene eller fra det andet sted, og være det ene eller det andet. Det var sådan den gennemgående oplevelse imellem grupperne på det tidspunkt af historien. Længere tilbage i historien var der selvfølgelig andre skærmysler. Men der var ikke noget jødeproblem i Danmark i 1940, udover at vi havde ført en temmelig brutal politik, vil jeg lov at påstå, over for de jøder, der bankede på døren til Danmark og skulle finde et sted, burde have fundet et sted, hvor de var kommet i sikkerhed for forfølgelserne. På den måde fik den dansk-jødiske befolkning fællesskabene med deres medborgere i de følgende 3,5 år. Vi passede os selv. Det var tyst. Det var lav profil. Det var ikke tilladt at udgive vores medlemsblad. For set nogen skrev et eller andet i det medlemsblad, som tyskerne ikke brød sig om. Men vi havde jødisk skole. Vi havde en synagoge, eller som medierne ynder at sige, en jødisk synagoge. Vi havde en synagoge, hvor vi holdt gudstjeneste og levede på lige fod med de ting, som nu var vores skæbne under besættelsen for alle borgere i landet. Indtil, som det var sagt i indledningen, vi kom til den 29. august, og samarbejdspolitikken fik en ende, og dermed også den beskyttelse, som politikken havde givet os jøder i Danmark. Og det varede jo heller ikke mange dage, før Werner Best telegraferede til Berlin og fik ordre på, at nu skulle aktionen mod de danske jøder sættes i værk, og der kom forstærkninger til Gestapo, og der kom skibe, der skulle sejle de arresterede jøder til en eller anden skæbne i det uvisse. Den del af historien, jeg kan fortælle jer, er jo den, skal vi sige, den lykkeligere del af historien. I vil senere på eftermiddagen få en fremstilling, der er væsentligt mere problematisk. Men fælles for vores fremstillinger, vil jeg tro, er, at der i Danmark ikke var grobund for at acceptere en arrestation af de jødiske medborgere. Der var selvfølgelig brødne kar. Vi har også sunget om dem i frihedssangen her før. Men det store flertal, den ukendte, var på forhånd en ven af jøder, der havde brug for venner. Vi kunne henvende os i vores ismejeri og afbestille vores mælk, og vi kunne henvende os til vores husvært og lave en aftale om, hvad der skulle ske med vores lejlighed, og vi kunne sige farvel til grønthandleren og så videre, uden frygt for, at det var nogen, der så ville angive os på nogen måde. Problemet var jo at få budskabet frem.
Og der var vi jo så lykkelige, at vi i Danmark havde en af de gode tyskere. Og lad os bare holde fast ved, at der var gode tyskere. Disse generaliseringer, som vi altid har, når vi taler om grupper af mennesker og siger, de er sådan eller sådan, så viser det sig jo altså, ja, der er nogle af dem, der er sådan og sådan. Men der er nogle, der er altså anderledes. Og der var gode tyskere. Og Georg Duckwitz var altså blandt dem. Og han informerede dengang H.C. Hansen og Hans Hedtoft, Alsing Andersen, om hvad der forestod. Det var tirsdag den 28. september. Og fra dem gik budskabet dels til den daværende formand for den jødiske menighed, C.P. Henriques, som i første omgang sagde, at det er løgn. Og dels gik det faktisk hjem til min far, der ikke var ansat i menigheden stadigvæk, men jo var rabbiner, og der overrabbineren fra den tid var blevet arresteret den 29. august, og sammen med andre ledende folk i det danske samfund, blev tilbageholdt i Horserød. Så kom budskabet, altså jeg husker den sekretær fra Alsing Andersen, der ringede på lige før udgangsforbuddet startede ved aftentid, og jeg husker hendes historie. Og næste morgen, som altså var onsdag den 29. september, var der en særgudstjeneste i Københavns synagoge i anledning af, at det om aftenen skulle blive jødisk nytår. Jeg ved godt, at det lyder mærkværdigt, at man en eller anden aften i september holder nytår, men der findes jo utrolig mange kalender i denne verden, og herunder også en jødisk kalender, og altså dette er en lang historie, jeg skal skåne jer for. I kan mærke, at jeg er i mit gode humør, og skåner jeg en masse. Så det skulle være jødisk nytår, og derfor var der usædvanligt mange til den andagt om morgenen, hvor der normalt ikke kommer mere end et sted mellem 10 og 20 personer. Der var der formodentlig op til 100 til stede den morgen, hvad der i sig selv var godt. For hvordan skulle man give besked videre? På en eller anden måde var der ingen sms'er dengang. På en eller anden måde var der ingen muligheder over computer og hvad ved jeg. Selv telefonen, som jo eksisterede, var et problem, fordi man ikke vidste, hvor meget telefonen blev aflyttet. Så derfor var det i virkeligheden et spørgsmål om mund-til-mund-metoden. Og det var jo godt at starte fra 1 til 100, for så kunne man ligesom få snibbolden til at rulle. Og min far afbrød tjenesten og sagde til de der tilstedeværende, dette er beskeden, vi har fået, og der er to ting at gøre. Nummer et, vær ikke hjemme på fredag nat. Det er fredag nat, der er udset til at være den nat, hvor retssagen skal finde sted. Vær ikke hjemme, hvor I end går hen. Nummer to, giv beskeden videre. Det var sådan set forholdsorden. Der var intet, og jeg gentager, intet forberedt. Det kan eftertiden så undre sig over. Det kunne ikke komme som sådan en stor overraskelse. I alle andre lande, hvor tyskerne havde fået magt, havde de arresteret jøderne. Så hvorfor skulle det ikke være her? Men der var selv i den situation familier, der blev hjemme, selvom de jo vidste, havde fået beskeden, som sagde, det sker ikke i Danmark. Kongen beskytter os. Stakkels kong Christian den 10. Havde på det tidspunkt ikke mange chancer for at beskytte ret meget. Men der var altså intet forberedt. Enhver måtte selv finde ud af, hvad han eller hun skulle gøre.
Vi prøvede naturligvis at give beskeden videre, og vi børn blev sendt ud til dem, der boede inden for en vis radius fra vores egen bolig, og bankede på døren og fortalte, at min mor brugte jo-telefonen lidt. Hun fortalte, at vi havde besluttet, at vi ville tage lidt på landet. Vi havde ikke rigtig haft sommerferie det år, sagde hun. Så vi trængte til at komme lidt på landet. Og enhver jøde vil vide, at en rabbiner, der tager på landet til det jødiske nytårsfest, det er som julemanden tager ferie i december måned. Så det var klart, at der var en besked i dette her, og så kunne min mor tilføje, sidst jeg så dig, så du også så bleg ud. Det vil nok gøre dig godt, hvis du også tager lidt på landet. På den måde forsøgte vi altså at udvide kredsen af dem, der havde fået beskeden. Og jeg vil sige, at den henseende lykkedes det jo næsten over al måde. Der var steder, ikke mindst i provinsen også, hvor man heller ikke lyttede, hvor man sagde, at det er nok kun i København, de gør det. Så rent konkret var der altså noget over 200 jøder, der blev arresteret natten mellem den 1. og den 2. oktober. Hvad der må siges at være et par års resultat, når man havde ventet at få 8.000 personer med. For de arresterede var det en ringetrøst, men det var altså i første omgang en succes. Og så skulle enhver jo finde sin egen vej. Vi var på den tid en familie med far, mor og 5 børn. Min ældste bror var tilstrækkeligt gammel til, at han var sin egen herre, og sagde, jeg tager til Sverige. Og så vi ikke mere til ham i den omgang. Så var vi altså far, mor og 4 børn. Og det var heller ikke så let for 6 mennesker. Vi kunne ikke banke på hos naboen og spørge, kunne vi ikke lige få lov at sove her et par nætter. Min fars første indskydelse var en af de højskoler, hvor han var blevet gode venner med forstanderen her på Sjælland. Og vi ringede, og forstanderen forstod straks, hvad sagen drejede sig om, og sagde, altså, vi har så mange frøer her på egnen. Jeg tror, at det vil være en dårlig idé. Og frøerne, det var jo naturligvis de grønklædte soldater, og tyskerne havde beslaglagt skolen. Så tog vi altså på morfå til en lille landsby, lidt uden for Slagelse, der hedder Ørslev. Der residerede der en præst, som havde været højskoleforstander i Sønderjylland. Jeg tror kun min far havde truffet ham en enkelt gang. Og min far tænkte, en præst kender vel sin menighed, så han vil kunne fordele os blandt sin menighedsmedlemmer, sådan at vi vil kunne blive placeret alle sammen. Det var først, da vi kom til Ørslev Hovedbanegård, at vi ringede til præstegården. En lille mand, en lille stærkt bygget mand, som hed Hans Killeby. Han var blevet enkemand kort tid forinden. Og da han hørte, at min far spurgte, om vi kunne besøge ham, så var han med det samme med på, hvad det drejede sig om, og kom, og ikke tale om, at jeg vil fordele jer nogle steder. Det var en af de gode gamle præstegårde, hvor der var plads. Så vi tog ophold på Ørslev Præstegård. Vi havde sparet point sammen til forskellige madvarer, som man gjorde dengang, op til nogle højtider, så skulle vi have lidt ekstra kødpoeng, og hvad der ellers var point. Af rationeringskort. Så til de første dage havde vi mad med, men det helt afgørende øjeblik i min bevidsthed, det var det øjeblik, da vi lukkede døren til lejligheden på Forkammersvej på Frederiksberg. Jeg tror, der gik det op for mig, at dette her, det var noget, der var slemt. At lukke døren, ikke bare til sin lejlighed, men til så at sige alle sine ejendele.
og ikke ane, om den dør nogensinde ville gå op for en igen. Og man nogensinde ville gense ting, man mere eller mindre holdt af. Det der, vi altså nu var virkelig hjemløse, det har sat sit præg på mig, og jeg vil sige, frem til denne dag. Vi har jo problemer i dag med flygtninge. Vi taler om bekvemlighedsflygtninge. Vi taler om luksusflygtninge. Vi taler om det, de rige, der jo kan betale sig til det. Ja, jeg kan ikke lade være med at drage paralleller. Det er under ingen omstændigheder bekvemligt at sige farvel til alt det, man er og det, man har. En flygtning starter, hvor han end kommer hen, på nederste trin af en stige, af den sociale stige. Alt, hvad han eller hun har bedrevet tidligere, det er slettet af tavlen. De er nuller i det nye samfund, og skal først til at begynde at bevise deres værd. Rige. Jeg gerne sige, at mine forældre var, jeg er ikke bange for at sige, ludfattige. Min far havde ikke haft et embede i 10 år. Han havde nærmest opgivet nogensinde at få det. Han var faktisk begyndt at studere jura ved Københavns Universitet i 1941 og skulle have været op til første del til vintereksamen i 1943. Han havde næsten ingen indtægter. Ikke desto mindre skulle vi, og det kommer så som senere punkt i historien, skulle vi betale 1.500 kroner per hoved for billetten til Sverige. Og det er jo svært helt at forestille sig, hvad 1.500 kroner var værd i 1943. For min eget vedkommende konstaterer jeg, at vi boede i en skøn seksværelses lejlighed på et hjørne foran på Frederiksberg. Vi betalte i husleje 150 kroner. Det siger noget om, hvad 1.500 kroner var værd. Og vi var seks personer, der skulle udrede 1.500 kroner. Det var penge, vi aldrig nogensinde havde set. Aldrig var kommet i nærheden af. Og det var kun gennem gode menneskers lån og gaver, at vi overhovedet nogensinde kunne betale, hvad det her kostede. Var vi luksusflygtninge? Ja, det var vi selvfølgelig, fordi vi havde en invitation fra Sverige. I den henseende var vi luksusflygtninge. Men de velhavende, som man nu taler om nu til dags også, som betaler de uhyrelige summer, som nogle mennesker kræver ved at udnytte den ulykkelige situation. Nej, vi var ikke velhavere. Alt det har jeg lært mig af mine egne oplevelser, og har gjort, at jeg igennem, så at sige, hele mit voksne liv, har interesseret mig for flygtninge, for flygtninges skæbne. For at selvfølgelig kan vi ikke alle sammen rumme alle flygtninge, der er. Det er nok et tal, der ligger omkring de 50 millioner. Nej, Danmark kan ikke tage imod 50 millioner flygtninge. Men vi kunne godt anstrenge os en lille smule mere. Bare 1.000 ekstra. Eller 5.000 ekstra for den sags skyld. Men det er populært ikke at ville modtage. I Sverige, hvor vi, som den omstændighed, jeg står her, lykkeligvis ankom på et tidspunkt, oplevede vi jo altså først og fremmest, at vi var velkomne. Men vi oplevede da også, at der var svenskere, der var sure over, at nu, hvad ville danskerne der? Dum danskerne, dum drikker vort kaffe, hørte jeg svenskere sige, ikke? Uha, de troede, at nu hvor der var kommet flygtninge, så var kafferationeringen blevet strammet en tand,
fordi nu drak vi jo også kaffe. Det er sådan den umiddelbare, smålige reaktion hos enkeltpersoner, som gør politikerne bange for, at de så mister stemmer ved næste valg, hvis de lukker for mange flygtninge ind. Så jo, jeg har, hvis jeg nogen steder har gjort karriere, så er det faktisk i Dansk Flygtningehjælp. Jeg er eneste, hidtil eneste æresmedlem af Dansk Flygtningehjælp, med løfte om ikke at udnævne noget andet æresmedlem, så længe jeg lever. Jeg kom til at tænke på en regel i den jødiske lovgivning, der bestemte, at folk, der var flygtet, der var også flygtninge dengang, flygtet til det, der hed tilflugtsbyer. De skulle forblive i disse tilflugtsbyer, så længe den da residerende ypperste præst levede. Og de gik jo altså bare og håbede og ventede på, at ypperste præsten skulle stikke af fra denne verden, så de kunne komme ud af de her byer. Og sådan kunne jeg forestille mig, at der er et par folk, der længst har gjort sig fortjent til at blive æresmedlemmer af Dansk Flygtningehjælp, men som jeg står i vejen for, de må jo ønske mig død og borte, sådan at de kan komme til. Men lad det nu ligge. Jeg lærte en masse i disse uger af mit liv. Jeg var 14 år på det tidspunkt, som har sat sig fast i min erindring og har sat sig fast i det, som jeg har levet for og stadigvæk lever for. Vi er taget i Ørslev, og vi oplevede, hvorledes det om lørdagen den 2. oktober stod i aviserne, at nu havde man fjernet urostifterne i det danske samfund. Det var mig. Urostifterne var blevet fjernet, så nu kunne man løslade de officerer, som tyskerne havde arresteret om morgenen den 29. august. Og efter tysk tankegang var det jo en god handel, Danmark gjorde. Man fik officerer i stedet for jøder. Men danskerne købte ikke den. Og der kom modige protester. Hatten af for den danske kirke. I hvert fald hatten af for biskop Fuglsang Damgaard. Der måske lidt med kup, men dog ikke desto mindre, fik udsendt et hyrdebrev, som havde alle biskoppers underskrift. Et hyrdebrev, som det blev pålagt præsterne at læse i alle danske kirker søndagen den 3. oktober. Et historisk dokument. Det findes ikke mere til noget sted. En gang i, jeg tror det var i 1980'erne, eller omkring 1990, kom der en erklæring fra den protestantiske kirke i USA, hvor man påtog sig et medansvar, respektive man erkendte, at man ikke havde gjort tilstrækkelig modstand under 2. verdenskrig over for jødeforfølgelserne, og man bad om undskyldning. Og jeg blev ringet op af nogle pressefolk, der spurgte mig, om jeg ventede en tilsvarende erklæring fra den danske kirke. Og jeg konstaterede, at den danske kirke var kommet med erklæringen, da den var noget værd, nemlig den 3. oktober 1943. Jeg husker, at pastor Killeby lå syg med 40 feber, og det var så hans kapellan, som det vist hed dengang, der skulle overtage tjenesten i kirken og skulle læse denne her erklæring op. Og det kan jeg helt så sige, at det synes kapellanen slet ikke om. Han var dødsens angst for at skulle læse det her. Det var stærke ord. Det var en opfordring til klart at gå imod de ordre, der var kommet fra besættelsesmagten. Og det var først, da Killeby sagde, 40 i februar, ej, i min kirke skal denne erklæring læses. Og så kommer jeg op fra sengen, så må det kapellanen give efter og
og den blev læst også i Ørslev Kirke. Men det var ikke bare. Det var ikke bare så mange andre ting, som man senere har været tilbøjelig til at sige, nå ja, det var jo ikke så slemt. Der var ikke så mange, der blev skudt i den sammenhæng der. Det vidste man ikke noget om. I oktober 43, i alle andre lande, var folk, der hjalp jøder på flugt, skudt på stedet. I kender historien, så det bliver lidt navlebeskuende, at jeg fortæller nu min egen families viderefærd. Min far havde ligesom klynget sig lidt til, at der i Duschwitz meddelelse havde været et udtryk om, at når først arrestationerne var foretaget, så havde man jo fulgt ordren fra Berlin, og så var stemningen blandt de tyskere, der var stationeret i Danmark, at så kunne man sådan set godt lade jøderne smutte op af køkkentrapperne til deres lejligheder igen. For så havde man jo gjort, hvad man skulle, og man var jo ikke interesseret i konflikten, når det drejede sig om tyskerne i Danmark. Hvorfor var man ikke interesseret? Var man gode? Var de alle gode tyskere der i Danmark? Nej. Det, de var gode til, det var at være gode over for sig selv. Og det var jo en helt anden chance for en tysk soldat at blive sendt til Danmark og tage en blond dansk pige under armen og få god mad, sammenlignet med, hvad man fik andre steder i Europa. Og være i sikkerhed, relativ sikkerhed, i forhold til at blive sendt til Østfronten, og hvad der der skulle ske. Så det var i den lokale tyske stabs interesse at få dæmpet reaktionerne. Og min far havde altså lidt klynget sig til det håb, at jo, måske kunne vi dog vende tilbage, sådan stille og roligt. Men det blev hurtigt klart, at det var en sød, men urealistisk drøm. Så da vi kommer nogle dage videre ind i oktober, bliver beslutningen altså taget, at vi må hellere se at komme videre. Killeby sagde, I skal bare blive her til krigen slutter. Han overvejede ikke, hvad købmanden der i Ørslev ville tænke ved det store forbrug, der pludselig var på præstegården. Men det var mine forældre klar over, og det kunne vi ikke udsætte pastor Killeby for. Det var så heldigt, at den unge Killeby, det var hans navn, jeg kom til at nævne før, Knud Killeby, han var student, han var jurastuderende ved Københavns Universitet, og var med i en af modstandsgrupperne, der blandt andet forsøgte at finde ruter, der kunne bringe jøderne i god behold til Sverige. Så han kom ud på præstegården og tog min bror Arne, som var nogle år ældre end mig, med ind til København. Det var der, at vi lånte os frem og fik penge til denne her senere affær. Og på det tidspunkt havde vel redningsaktionens største uheld, eller fiasko, eller hvad I vil kalde det for, det var indtruffet i Gilleleje. Gilleleje, som var et fantastisk center, og hvor fiskerne sejlede næsten rutefart over til Høgernes. Der havde man altså en nat gemt over 80-20 flygtninge på kirkeloftet, og der gik det galt, takket være en stikker, så vidt jeg har forstået, en ung tøs, der ville have fået 20 kroner for at angive disse mange mennesker. Der med en enkelt undtagelse, alle blev arresteret og deporteret. Det var procentuelt en meget stor del af dem, der kom til Theresienstadt. Derfor havde modstandsbevægelsen nu fundet ud af, at Nordsjælland var ikke sagen,
Det havde det jo været oplagt fra starten, for der er ikke så langt fra Nordsjælland og over til Sverige. Man kan se Sverige, medmindre det er madtoget, så kan man se Sverige hele vejen. Så vi fik at vide, at det var nok en længere tur, men det var umagen værd at tage sydpå, tage ned til Falster og sejle ikke over Øresund, men over Østersøen. Og når de kloge hoveder siger det, så må vi jo tro på det. Så fredagen den 8. oktober sagde vi farvel til præstegården i Ørslev og kørte sydpå. Det var ikke en stor fornøjelse. Toget sydpå havde mange tyske soldater ombord. Så vi købte en førsteklasses billet til min mor og min lillebror, som dengang var 5 år gammel, og man vidste ikke, hvad sådan en fyr ville komme med for udtalelse. Det var bedre, hun sad i en førsteklasses coupé med ham, og så vi andre skulle så fordele os. Vi havde jo ikke bagage. Altså, vi kunne ikke færdes rundt omkring med store kufferter, det ville jo vække opmærksomhed. Mine samlede ejendele var noget skifte undertøj og nogle skifte sokker. Og så havde jeg en lille hæfte med matematiske opgaver. Jeg var dengang forgabt i matematikken, og måtte sige, at når jeg nu skulle gemme mig et eller andet sted, hvad skulle jeg tage mig til? Det var nok bedst, at jeg havde sådan noget, som jeg kunne koncentrere mig om. Det var vores egen del, sådan havde de andre det tilsvarende. Vi ankommer til Nykøbing, Falster, og lommerne blev tømt på et kontor der. Og så blev vi henvist til Bispegården. Og sådan rent principielt, så synes jeg jo, det var positivt. Ikke? Altså, vi prøver, at tingene skal gå fremad i tilværelsen, så når det nu steg fra en præstegård til en bispegård, så var der noget ved sagen. Og det er lukket op, den residerende biskop Plum, fremragende mand. Han ser min far og genkender ham, og de omfavner hinanden. Åh, Dr. Melchior, hvor er det godt at se dem i god behold. God behold vil jeg ikke sige, at vi var i, men altså, vi var endnu kommet godt fra det. Den aften var i den jødiske kalender, det følger altid, den 10. dag i det nye år, som var fredag aften lørdag i den jødiske kalender, den store forsoningsdag, den største jødiske højtid i året. Folk, der ikke holder noget andet, de holder forsoningsdagen, Yom Kippur. Der er den dag, hvor der ser ud i synagogen, som der ser ud juleaften i kirkerne. Nogle gange har jeg sluttet min prædiken den aften med at sige, jeg glæder mig til at se jer igen til næste år. Der var nogen, der kun kom den ene aften. Men vi var i livsfare. Så det kunne være nok så meget Yom Kippur. Ingen af de regler, der ellers ville træde i kraft, var interessante. Det galt kun om at redde livet. Men for den protestantiske biskop, der var Yom Kippur nu stadigvæk Yom Kippur. Så det første, biskoppen gør efter at have omfavnet far, det var at sige, de kan jo sige mig, er der noget særligt, som jøder spiser på den store forsoningsdag? I min erindringsbog om disse begivenheder har jeg ikke citeret biskoppen for det her spørgsmål, for det var en lille smule afslørende. Hvorfor var det afslørende? Jo, for Yom Kippur er faktisk en fastedag.
Så der var ikke noget specielt, vi skulle spise på denne dag. Men det er biskoppen, som havde 60-20 jødiske flygtninge på bispegården på det tidspunkt. I en lille by, hvor det var umuligt andet, end at der var 100 eller 1000 mennesker, der vidste besked med det. Og han og hans hustru virkelig havde udsat sig for umiddelbar livsfare. Så tænker biskoppen alligevel på, at jøder skal selv i de omstændigheder have en mulighed for at praktisere deres jødedom. Jeg synes, det var fantastisk. Og når jeg sammenligner det med, hvad der er sket andre steder, at det har ikke sin mage. Ved aftentid var den samlede taxastyrke af Nykøbing Falsters taxaer udkommanderet til at komme til Bispegården og tage disse 60-20 personer ud til kysten. Tre forskellige steder langs med kysten, og spørg mig ikke, hvad det hed. Det sted, vi egentlig kom til. Men vi var altså cirka 20, på os var vi 19, hvert sted. Der så gik ombord på en fiskerkutter, og det var ikke nogen særlig komfortable kahytter, vi blev tilbudt. Vi skulle naturligvis opholde os der, hvor normalt sildene og torskene skulle ligge. Og vi havde fået at vide, at turen over ville nok tage et sted omkring 7-8 timer. Så vi belavede os på en lidt hård overfart, og det blev det. Vi kiggede naturligvis ud og op lidt over de der grænser, som vi normalt havde, men det var mørkt. Og vi forestillede os, at der er land. Men der var ikke land, det var sådan lidt Fata Morgana og skyer på himlen, som vi havde udpeget til at være land. Men tro det eller lade være, da der var gået 7-8 timer, så kom vi faktisk til land. Og hvis der var nogen, der tvivlede, så stod der faktisk et fyrtårn. Og lyskejlen gik hen over vandet. Og klokken har vel været slag på tasken en 2:30 om morgenen. Det var bælragende mørkt. Og fiskeren erklærede, at han ville ikke gå ind til land, for han var bange for, at svenskerne ville tage vores båd. Eller hans båd. Så han ville vente, til det blev lyst. Og så kunne de sende nogle både ud, der kunne tage os det sidste stykke ind til land. Og hvis en båd, der sejler, gynger, så er det ikke noget at regne for, hvad en båd, der ligger stille, gør. Så antallet af søsyge steg vældigt i den situation. Og jeg foldede mine hænder. Og hvorfor folder jeg mine hænder? Jo, for jeg beder til vor Herre. Denne her lyskejle, der går henover, kan de dog ikke se oppe fra det der fyrtårn, at der ligger et båd? Hvorfor skal vi vente, til det bliver lyst? I den situation er jo hvert minut som en time. Kære venner, pas på, hvad I beder vor Herre om. Tiden går, selvom den altså går langsomt. Og det begynder at lysne. Og nu var vi for alvor i problemer. Hvorfor var vi i problemer? Jo, for selv de yngste iblandt os, og jeg var en af de yngste, var gået så meget i skole, at der var et par ting, som vi havde lært. Herunder var, at Sverige ligger øst for Danmark. Ubestrideligt. Nummer to havde vi lært, at i østen stiger solen op. Og derfor så burde solen stå op på den side, hvor Sverige lå. Men på en eller anden måde så lå Sverige her, og det begyndte at lysne der. Og nu var der to muligheder.
Enten havde solen den dag besluttet sig til at stå op i vest, eller også var det land, vi lå ved, ikke Sverige. Og de to muligheder var den sidste jo nok den mest sandsynlige. Det var simpelthen gæs og fyr, vi lå ved. Og Kalorius havde sejlet i en ring. Han havde sin søn med, og igennem ham fik vi altså at vide, at farmand havde aldrig været ude og sejlet så langt væk fra land, at han ikke kunne se land. Og derfor anede han ikke, hvordan man navigerede. Og havde altså simpelthen sejlet i en ring. Jo, han havde da gjort sig umage. 19 gange 1500 kroner er jo værd at gøre sig lidt umage for. Så han havde købt et kompas. Men hvad han skulle stille op med det kompas, det havde han ingen anelse om. Først troede vi jo, at han var en forræder. Men det viste sig, at han var lige så rystende angst som vi andre. Og så gjorde vi altså det, at vi sejlede efter solen. På må og få. Og kære venner, Østersøen er altså et mærkværdigt farvand. Så hvis man sejler sådan efter solen, ja, og man ender i de baltiske lande, eller i Leningrad-Sankt Petersborg, eller hvor søren man kommer hen, der skal altså mange mirakler til, at man rammer Sverige. Og der skulle mange mirakler til, at vi skulle ramme Sverige, før vi var løbet tør for brændstof. For der var kun beregnet frem og tilbage, og vi var allerede den ene tur, da vi var tilbage til Falster. Kort fortalt, alle miraklerne faldt på plads. Vi ramte et sted på sydkysten på Sverige, hvor ingen anden flygtning nogensinde havde tænkt sig at lande. Og der var en lille dreng på 6 år, Per Arne Persson, som legede på stranden, og langt ude så en lille båd og løb ind til farmand, som hed Per Persson. De er ikke særlig fantasifulde med hensyn til navne. Farmand Per Persson, som han alarmerede, og han fik en kollega med sig, og i 2 både kom de ud til vores lille båd, og jeg kan høre Per Perssons velkomne til Sverige. Og vi var så langt reddet, ja. Det var mirakler og mirakler oven på hinanden. Vi blev budt indenfor, og der blev serveret. Jeg kan ikke lade være at fortælle. Lidt Sverige oplevede vi. Det derværende Sverige, det nuværende er helt anderledes. Men det derværende Sverige oplevede vi, da vi jo var kommet så vidt, at vi havde fået fast grund under fødderne. Og stod der ved strandkanten, og der gik bud til den lokale politimyndighed. Klokken var i mellemtiden blevet 2 om middagen. Vi havde altså været ude at sejle i 18-19 timer fra Danmark til Sverige. Det er nok lidt af en rekord. Og politimyndigheden Landsfiskalen lod meddele, at Landsfiskalen havde siesta. Han sov til middag, men når han havde sluttet sin siesta, så skulle han nok interessere sig for disse her flygtninge. I mellemtiden måtte de ikke røre sig fra strandkanten, lød beskeden. Men det var fiskerne nu ganske ligeglade med. Så vi blev inviteret indenfor, og de voksne, der vidste, hvad det var for noget, de fik serveret rigtig kaffe. Vi andre fik faktisk et stykke rigtig chokolade. Og der var jo altså gode ting og sager. De var utrolig søde, disse pæne mennesker der. Fisker Persson tilbød min far, når vi nu taler om, hvad penge var værd i 43, tilbød min far at låne 50 kroner. Det var penge dengang. Og min far afviste. Nej, han ville give ham 50 kroner. Det endte med, at det blev et lån. Men da min far, efter at have fået sin første månedsløn, da han havde fundet arbejde i Sverige, først og fremmest tog tilbage til Lilla Beddinge for at betale de 50 kroner tilbage, afviste Persson at tage imod.
Jeg har fået min betaling, sagde han. Jeg sejlede ud natten efter, I havde forladt Lilla Beddinge. Og aldrig nogensinde har jeg haft en så stor fangst, som jeg havde den nat. Så vor herre har længst betalt lånet tilbage. Bare for at sige, hvordan følelserne også var hos gode svenskere. Vi var redde. Vi var flygtninge, og som jeg har sagt, det ønsker jeg ikke for nogen af jer, I nogensinde skal opleve. Men samtidig var vi lidt skamfulde. Vi var skamfulde over for vores danske landsmænd, som havde reddet os, men som vi jo havde efterladt under tysk besættelse. Og vi var ikke mindre skamfulde over de af vores trosfæller, som ikke havde den samme oplevelse som vi, men så var blevet arresteret, de fleste af dem altså under flugten, og var blevet deporteret til Theresienstadt. Og vores bekymring for, hvordan det gik vores landsmænd, var ubegrænset. Det var en relation, som faktisk har spillet en rolle i mellemtiden. Jeg har ikke talt med Sally Fischermann om, hvad jeg nu siger. Om han vil bekræfte det, jeg nu siger bagefter, eller om han vil sige mig imod. Men det betød, at da vi lykkeligvis fik 90% af de deporterede hjem igen med de hvide busser i april 1945, så kom der ikke nogen virkelig samtale i gang mellem os. Fordi for de deporterede var det smertefuldt at fortælle om disse oplevelser og dermed genopleve dem. Og vi var skamfulde over, at de havde taget det værste af oplevelsen og så at sige repræsenterede vores holocaust. Men hvor var det en lykkelig dag, den dag i april 45, da de kom frem til Sverige, de cirka 420, der havde overlevet disse forfærdelige år i Theresienstadt. Men det hører I om bagefter. Jeg vil godt nærme mig en afslutning, for det skal jeg hjem. Jeg vil godt slutte med at fortælle jer en historie, som kom til mig i 1993. Det er altså et par 20 år siden. I kan regne ud, at det var 50-året efter begivenhederne fra oktober 43. Min gode ven Herbert Pundik og jeg blev der enige om, at vi var på et punkt, hvor der blev stadig færre, der kunne huske oktober 43. Og måske var der stadigvæk historier, vi ikke havde hørt. Historier, som burde frem, så de kunne indgå i fremtidens historieskrivning. Så takket være Herberts muligheder for at få trykt det, han gerne ville have trykt på det tidspunkt, så lavede vi altså en notits, hvor vi bad folk, der havde oplevelser, som de ikke havde givet videre, komme frem. Og der var faktisk ingen, der direkte havde oplevelser. Men der meldte sig en taxachauffør, som kunne berette følgende historie. Han havde længe efter krigen fået en tur oppe lidt nord for København, altså oppe på kanten nær ved Klampenborg. Og hans passagerer var en meget velhavende dame. Hvor vidste han det fra? Det kunne han se på hendes pels. Hun bar en meget flot pels, men hun var blind. Hun satte sig ind i vognen og fortalte, hvor hun skulle til et sted på Frederiksberg. Men selvom hun var blind, og selvom hun havde givet adressen, hvor de skulle hen, så gav hun sig til at dirigere chaufføren
Her skulle han dreje den ene side, her skulle han køre lige ud, og ved hver kryds så fortalte hun, hvordan han skulle køre. Indtil de nåede et bestemt punkt hen imod Hellerup, eller i Hellerup faktisk, på Bernstorpsvej. Ved et hjørne bad hun ham stoppe, og hun spurgte ham, hvad ser du over på den anden side af gaden? Ja, han så en villa. Nå, og hvordan er den holdt, og hvordan er hækken, og hvordan er haven holdt, og hvad kan du ellers se? Og hun spurgte ham ud i alle detaljer af, hvad han der kunne se, som hun jo desværre ikke kunne se. Og så sad hun tavs i nogle minutter, og så sagde hun, nu kan du godt køre videre til adressen, jeg har givet dig, og nu kan du selv finde vejen. Og chaufføren var jo lidt nysgerrig, og han spurgte hende, hvad var der så specielt med det her hus? Jo, svarede hun, der boede jeg med min familie under besættelsen. Og da vi kom til september og oktober 43, så blev vores hus benyttet, så at sige, som en parkering for flygtninge, der ikke havde fået lejlighed til overfart, og som skulle vente en nat eller to, før de kunne komme videre. Så vi husede nogle af de flygtninge. Jeg var lidt bange, siger hun, for at vores børn, der gik i skole, skulle tale over sig, men det gik for så vidt udmærket. Indtil en aften, efter der var gået en halv snes dage på den måde, pludselig er der en stor tysk militærkolonne, der gør holdt uden for vores hus. Og jo, vi havde altså nogle af de gæster i huset. Og jeg var overbevist om, at vores sidste time var kommet. Jeg lukkede mine øjne og ventede bare på, at det skulle ske. Jeg følte en utrolig smerte af et eller andet, der gik igennem mit hoved. Blodtrykket var steget til det helt vanvittige. Og der går nogle minutter, og militærkolonnen sætter sig i gang igen, uden at der er en eneste soldat, der har forladt en eneste af køretøjerne. Hvorfor de var standset ude for det hus, vil aldrig blive afklaret. Hvad der derimod var en kendsgerning var, at da jeg, altså den pæne gamle dame, åbnede mine øjne, kunne jeg ikke se. Det tryk af blod og hvad der ellers gik igennem, hvad der skete, havde simpelthen ødelagt hendes syn på begge øjne, og hun blev blind. Og chaufføren var naturligvis meget betaget af den der beretning, og hans kommentar til hende var, det var vel nok en høj pris at betale for dette her. Hvortil hun siger, hvis du med din bemærkning mener, at jeg har fortrudt, at jeg skulle fortryde, hvad vi gjorde, så vil jeg sige til dig, hvis jeg skulle leve mit liv om, så vil jeg handle nøjagtigt på samme måde. Det er en forfærdelig ting at blive blind. Det er et stort, stort, stort tab. Men jeg ville ikke have ændret min holdning. Det er sådan set historien. Men, jeg skal ikke glæde jer for tidligt, jeg er ikke færdig. Der er en krølle på historien. Det år, altså 50-året for 1943, arrangerede Københavns Universitet et symposium, hvor man havde inviteret en række prominente folk fra forskellige lande til forelæsning og seminar omkring hele begrebet af forfølgelse af befolkningsgrupper. Det var over 3 dage, og det var naturligt, at der i løbet af de 3 dage blev afholdt en fælles middag på Københavns Universitet. 500 inviterede mennesker sad og spiste med kniv og gaffel og hyggede sig indtil den derværende rektor for universitetet, en mand, jeg kendte fra den danske skole i Lund, der hed Ove Nathan, kommer hen til mig og siger, Bent, kan du ikke sige noget? Der er visse kredse, hvor de tror, at hvis de trykker mig et eller andet sted, så kommer der et eller andet ud af munden.
kan du ikke sige noget? Så sagde jeg, Ove, hør nu en gang. De stakkels folk, de har siddet fra i morges til i aften og hørt den ene forelæsning efter den anden. Lad dem dog være i fred. Så siger Ove, bare 5 minutter. Og der fandt han altså knappen, han kunne trykke på. Så sagde jeg, okay. Og så havde jeg besluttet mig til at fortælle taxachaufførens historie. Hvad jeg gjorde, og historien gjorde et meget dybt indtryk på den forsamling, kan jeg godt sige. Og jeg går tilbage til min plads, vi sad sådan ved runde bord, 10 mand omkring hver bord. Og min sidemand, som var derværende prorektor, hedder det vist nok, derværende prorektor John Strange, som nogle af jer formodentlig har hørt om, han sidder og stirrer på mig, ja, jeg er ikke bange for at sige, som en gal mand. Og jeg ser på ham og undrer mig, er der noget i vejen, John? Han svarer overhovedet ikke, han stirrer bare med åben mund. Fuldstændig lammet næsten. Om sider fik jeg altså liv i fyren, og siger, hvad er der i vejen? Så siger han, er du klar over, at den dame, du talte om, er min mor? Og der må jeg sige, vi er jo nok et lille land, men der skal altså noget til, at jeg skal have sønnen til den kvinde, som nabo vil blive bor. Og jeg havde jo besluttet mig til, at jeg, når der faldt lidt ro, og der var en masse arrangementer, så jeg havde slet ikke tid, så jeg ville gå hen til folkeregisteret og finde ud af, hvem der havde boet i den villa, for jeg havde været med taxachaufføren hen og se på den. Så jeg vidste nøjagtigt, hvor det var på Bernstorpsvej. Men nu behøvede jeg ikke gå hen og se efter i noget register, for jeg sad ved siden af sønnen, og jeg fik bekræftet, at historien er sand. Og jeg synes, den er vigtig. Ikke bare for at sige noget godt om familiens drenge, men fordi det siger et eller andet om, at de folk, der hjalp, de var ikke bare på skrømt. De var ikke tilfældigt. De var virkelig hjælpere. De var virkelig indstillet på at ofre noget for det, de gjorde. Og derfor er den historie vigtig at bevare for eftertiden. I kan sige, at jeg må være dødsens træt af at fortælle den, for jeg kan slet ikke sige, hvor mange gange jeg har fortalt den på forskellige sprog. Jeg har rejst Amerika tyndt, og jeg har været i England, og jeg har været i UNESCO, og jeg har været i Israel, og jeg har været i Schweiz, og jeg ved ikke, hvor mange steder. Og jeg har på et tidspunkt sagt, nok er nok. Men nej, den skal bevares, at der var mennesker, selv da der var totalt mørke omkring os, der ville bekæmpe mørket, koste hvad det koste ville, og gjorde det. Og det er et lys, som det lys, vi skal tænde i aften. Det lys, der siger, at menneskelige værdier er stadigvæk menneskelige værdier, og det var, hvad vi oplevede i 1943. Tak for ordet.